jeg går ikke sådan helt vildt meget op i, hvordan jeg ser ud, men måske alligevel lidt på en eller anden måde. Det er svært. Jeg tror meget, det er ikke sådan, at jeg tænker, at jeg har en eller anden sådan artistisk image, jeg sådan, der går i mesh med den musik, jeg laver. Jeg tror meget, det bare er sådan lige, hvad jeg havde på den dag, der lige passede til den musik, jeg laver. Eller sådan, det hele matcher meget på en eller anden måde. Så altså, vi lavede en musikvideo her, da min første single kom ud. Og det var sådan noget... det kom så faktisk af sådan en gammel Sindor Kunder musikvideo, som jeg bare synes er for mega spag. Og så fordi at den var sådan super low-key og var sådan helt vildt ærlig og intim og nøgen, og sådan, så synes jeg, det kunne være enormt sjovt at prøve at lave sådan noget. Men samtidig tror jeg også, at jeg senere hen skal lave noget visuelt, der er mere sådan i stil med den musik, jeg laver, måske er lidt mere swag, eller hvad man skal kalde det. Altså sådan, jeg tror, det første musik, jeg begyndte at lytte til, det var sådan, det var punk og alternativ rock, og altså selvfølgelig har vi alle sammen siddet og haft mega optur over Nirvana, men så også noget Sex Pistols og sådan nogle underlige ting, som folk rigtig lytter til mere i dag. Det var noget af det første, jeg sådan tog fat på og havde den fede 69'er punkperiode, hvor at det var også bare lidt handlet om at provokere mine forældre, tror jeg, og jeg ved dem helt old school classic. Og så da jeg begyndte at lave musik selv, så sådan startede med at lave sådan noget. Det startede faktisk med, at jeg tog på en højskole, hvor at jeg havde elektronisk musik, og så begyndte jeg bare at lave sådan nogle mærkelige små beats selv og sidde og ud og optage et eller andet på en losseplads, og så hjem og sidde og nørkle og lave et eller andet weird, og så blev det sådan underligt dystopisk et eller andet univers. Og så da jeg designede, så fandt jeg bare ud af, at jeg var den største sukkermus i verden, og at sådan, kæft, det der punkmand, det var bare for fedt. Og altså sådan bare gået mere og mere over i sådan en pop-kommerciel retning, men prøver sådan på en eller anden måde alligevel at holde fast i nogle af de gamle ting der, og sådan netop fordi at altså det der pop, altså alle laver det jo, og sådan hvis man ikke får det til at lyde på en eller anden måde, der bare er lidt nice, så lyder det ligesom alt det andet lort derude, og det gider jeg ikke. Har prøvet lidt den første single her, men tror måske også, at jeg skal endnu mere over at lave noget underligt her næste gang. Jeg tror, det handler om meget, det er også super fæsent at sige, men det er sådan lidt at gå tilbage og lytte til sådan noget The Knife, eller altså også bare sådan noget Robin, har jeg gigantisk optur over, sådan alle de der numre, som man glemmer, hun også har lavet, ud over sådan den der Akidase nummer. Altså sådan, hun er virkelig en stor inspiration, og jeg synes bare, hun er sej, og netop fordi, at hun var sådan laver mega pop, men alligevel bare var en super cool person og attitude og sådan. Men også sådan, min far, han er funkmedister, og så sådan har jeg bare altid haft mega meget musik i hjemmet, og min far har lavet musik tilbage i sådan 70'erne. Så trods bare, at der sådan altid var musik i hjemmet, og ja, altså sådan, jeg er kæmpe Earth, Wind & Fire pige, så det er også sådan der, det kommer at lytte til sådan noget. Og tænke over, den der bass, den er da meget grineren, sådan kunne man prøve at implementere det i et popnummer på en eller anden sjov måde. Altså der er jo nok lidt det der spørgsmål om, om man gerne vil have, at kunst skal være æstetisk, eller om det skal være provokerende. Det er altid lidt den der sådan, at det er sådan, det er lidt to paralleller, som lidt sådan skuer op af hinanden, hvor at jeg nok må anerkende, at jeg er en gigantisk æstetiker, og sådan det der med, at det skal provokere, altså det er fandme svært i dag også, ikke? Altså sådan, hashtag MeToo, eller et eller andet, altså sådan, jeg kaster op, fordi at sådan, man kan jo nærmest ikke provokere med, at der er nogen, der har blendet den guldfisk, altså sådan, man kan ikke komme ud over den der grænse længere til at sådan, altså så er det kun et stjerneskud, der lige opstår en eller anden som Natasha, som sådan er super ro, som kan lave en stor fuckfinger, men altså sådan i sig selv er det jo ikke sådan, det er svært at gå ind og være kamppolitisk også i dag, medmindre man altså er sort, eller sådan, altså har et eller andet reelt problem, sådan, ja,
har det sgu lidt for godt herhjemme, så det er sådan... Jeg tror ikke, jeg har så meget, jeg ligesom, kan gå rundt og råbe op om, uden at det kommer til at virke åndssvagt. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så sådan, den musik, jeg laver, det er der jo 3 millioner mennesker, der gør, så sådan, jeg har normalt fundet ud af, at sådan, for at folk gider at lytte til det, man laver, så handler det også bare om at lave, altså sådan, jeg tror ikke, der er så mange, der ved det, men det er jo bare sådan, at man sidder i et studie i sådan 12 timer og nørder, indtil man har en melodi, der bare er sådan, wow, spitse, fordi at sådan, kommerciel pop er bare sådan, at det handler om, at det er den absolut fedeste melodi, og den skal have en hookline, og det skal være sådan, det hele skal mashe sammen. Så sådan, jeg tror, den måde, jeg gør det til min musik på, eller altså sådan, føler det noget, jeg kan stå inden for, og jeg synes er mega fedt, det er så sådan ved at skabe den lydunivers udenom, jeg sådan har optur over, og, og så selvfølgelig, at mine tekster handler om ungdommen, og er sådan, prøver at gøre det så personligt som muligt, men det er også altid sådan en skillelinje imellem, at sådan, det skal også være noget hooket, det skal være noget, folk gider at lytte til, at det ligesom sådan, når det kommer i radioen, så sådan, skal det også ligesom kunne stå i konkurrence med alle de andre ting, samtidig med, at det er noget, jeg selv synes er mega fedt. Men altså sådan, jeg tror, der er helt vildt mange, der kører et muligt bullshit om af, at det er sådan, det er bare min personlige et eller andet, og Gud har talt til mig, og det er sådan noget. Men altså sådan, for at man kan stå distancen, eller sådan, så skal man virkelig også tænke over, at bare lige sådan den sang, man laver, den skal virkelig bare være god, for at den kan komme igennem, og at, sådan, at ens pladselskab overhovedet gider at udgive den. Altså sådan, det er virkelig bare konkurrence, sådan gen noget i dag, kapitalisme derudaf, og sådan, så mine tekster er vildt ærlige, men det er sådan noget, for eksempel den første sang her, den handler om sådan noget, at jeg nemlig er 23 år, og er sådan, jeg har det også bare mega godt herhjemme i Danmark, og hvad skal jeg bruge mit liv på, og hvad skal der ske, og sådan, skal jeg gøre ligesom staten siger, og bare læse jura, og blive, altså sådan, gøre det sikre og tjene nogle penge, eller skal jeg være sådan, ride på bølgen, og sådan, nyde godt af, at jeg faktisk kan blive musiker herhjemme, eller sådan, altså, at det ikke er en helt urealistisk drøm,